forbindelse med vores specialefordybelse, der var vi ude og interviewe Gita, som er sygeplejerske i Skive Kommune, og hun er også projektleder for det her Cool to be fit. Hun fortæller lidt om, hvad hendes rolle var i det her. Som sagt, så er hun uddannet sygeplejerske, og så derefter sundhedsplejerske. Og hendes arbejde som sundhedsplejen fra fødsel til børnene egentlig er 16. Hvor hun så følger op på de her forskellige ting. For eksempel, hun har ammeundervisning, og hun har pubertetsundervisning og hygiejneundervisning osv. på det her område. Og som sagt, så er hun projektleder i Cool to be fit, som kører i Skive. Det var det her færdigsyede projekt, som de havde fået igennem Rockwool-fonden. Og hendes funktion er ligesom koordinator, og ligesom med ud i de her forskellige hjemmebesøg, som der er. Tanken med konceptet, fortalte hun, det var, at det var ligesom sådan en helhedsmæssig orienteret i forhold til, at vi skal have hele familien med. Det er ikke bare børnene, vi kigger på, det er simpelthen hele familien, som vi skal have hjulpet til en bedre livsstil. Men indtil hvordan vi ligesom udvalgte de her familier, om det var noget, man kunne ansøge om, eller hvad det var. Det er simpelthen nogle specielle visiterede familier, som ligesom er blevet visiteret gennem sådan et visiteringsråd, hvor de har snakket tværfagligt imellem de forskellige medarbejdere, som har ligesom haft kendskab til forskellige familier, som de ligesom er blevet enige om, at det var det, de havde brug for. Og forløbet, det foregår sådan, at hun ligesom følger meget op på de her familier, og det er egentlig ikke bare vægten. På trods af, at familierne selv spørger om vægten, men det er ikke det, som der er den største fokus på i forhold til det her projekt. Vi spurgte hende om, hvorfor er det vigtigt at forebygge sundhedsfremme i forhold til overvægt. Det er vigtigt både i forhold til det sociale og det sundhedsmæssige, sparede hun. Og det er vigtigt i forhold til, at vi skal have sat en tidligere indsats ind, hvilket hun også sagde, at det var egentlig en stor drøm, at vi kunne få lov at starte noget før. Men det krævede en hel masse penge at få lov til at gå ind meget, meget tidligere, og måske starte allerede i vuggestuealderen, hvis det var. Ligesom det her med at forebygge før skaden er sket, at det var egentlig det, som var hendes drøm i forhold til det her med sundhedsforebygge og fremme. Hvorfor det så var vigtigt i forhold til overvægt, det var jo, at mange børn, de får det svært socialt og såvel fysisk i forhold til ikke at kunne følge med måske på rundboldbanen eller noget. Og de bliver kede af det her med at skille sig ud. Så det var noget af det, vi ligesom skulle have sat en stopper for. Så spurgte vi, hvem har ansvaret for, at vores børn ikke bliver eller forbliver overvægtige. Hun forklarede, at det ligger tit i det her med grænsesætning, eller det her med at sætte grænser herhjemme, fordi at det er tit det her, det gode moderhjerte, som gerne vil give en ekstra kage eller en ekstra flødebolle eller noget, men det handler om at kunne sætte grænser og så tage den kamp, der nu er i at sige nej nogle gange. Men samtidig så er der også noget rent genetisk, som spiller ind, og det må man huske, at det er der. Så det er ikke kun den dårlige kost og så videre. Vi spurgte hende, hvilke konkrete tiltag gørs der i forhold til de overvægtige børn. Og hun svarede, at oppe i Sundhedshuset her i Skive Kommune, der kører de en masse forskellige ting med kurser i madlavning og forløb med overvægtige børn, og vi tager ud og laver noget aktivt indimellem. Så var der også julemærkehjemmerne, nævnte hun. Men det der var med dem, det var, at det fungerede rigtig godt i de her 8-10 uger her, som de nu var afsted, men desværre så kommer de hjem igen og kommer ind i den normale dynamik i familien og tager sig på igen. Det er så der, hun mener, at så skal vi selvfølgelig have hånd i hele familien. Heldigvis så er folkeskolerne efter den nye reform her også begyndt at fokusere noget mere på bevægelse i skoledagen. Så spurgte vi, hvad kræves det af de voksne eller fagpersoner, der arbejder med overvægtige børn? Jamen det kræver jo, at vi holder øje med det her og får gjort noget ved det, og hvis ikke det er noget, vi selv kan håndtere, så skal vi give den videre og så være bedre til at arbejde tværfagligt, hvor det er, at vi så måske kommer til kort. Ja. Vi spurgte hende om, hvordan kan vi bedst muligt sørge for at forebygge og sundhedsfremme børns overvægt. Jamen det vigtige er jo, at vi bliver ved med
at kigge på det her, og vi bliver ved med at gøre noget ved det, og bliver ved med at arbejde med det, fordi der er nødt til at være en eller anden form for kontinuerlighed i forhold til arbejde med overvægtige børn. Og helt lavpraktisk, der skal vi simpelthen sørge for at have givet forældrene nogle forskellige redskaber i forhold til struktur og initiativ og grænser i forhold til sundhedsfremme. Det er jo bare mega vigtigt, at vi ligesom kommer hele vejen rundt og får hele familien med, og ikke kun det her enkelte barn, for det ligger som sagt i familiedynamikken. Vi spurgte også, hvem har ansvaret? Vi skal selvfølgelig følge i forhold til vores institutionsarbejde, som vi nu kan komme ud i, skal vi jo følge de her kostpolitikker. Og det er egentlig det eneste, vi kan gøre som sekundær omsorgsperson. Skal der gøres mere på det her område? Og som sagt, så vil hun bare gerne, at vi ligesom kunne sætte ind noget før allerede i vuggestuerne, men det kræver en større sum penge for at kunne gøre det. Til sidst så spurgte vi hende, hvorvidt hun synes, at overvægt kan lokaliseres som vanrøgt. Hun understregede igen, at vi skal selvfølgelig huske, at der ligger noget genetisk i det her også, som vi ligesom lige skal have afmystificeret. Men ja, det synes hun godt, at man kunne. Men vi skulle altid huske, at forældre skal ligesom være vores medspillere, ikke vores modspillere, og ligesom give den med. Blive bedre til at vejlede dem, eller give den videre, hvis det er noget, vi kommer til kort som pædagogiske assistenter. Cool to be fit er et kosttrivsels- og aktivitetsprogram, der har til hensigt at forbedre sundhedstilstanden for overvægtige, motorisk udfordrede og eller fysisk inaktive børn i alderen 7-15 år. Cool to be fit er udviklet af personlig træner og ernærings- og husholdningsøkonom Tina Trane Thomsen. Hun har mange års erfaring med at forbedre overvægtige og inaktive børns sundhed og trivsel via livsstilsændringer. Udviklingsarbejdet med Cool to be fit og erfaringer fra andre lignende programmer har vist, at varige resultater bedst opnås, når der arbejdes multifacetteret og med udgangspunkt i den samlede families livsstil. Og hermed blandt andet søvn, trivsel, kost og motionsvaner. Cool to be fit-programmet er kendetegnet ved, at børnenes familier indgår aktivt som en del af projektet. Cool to be fit arbejdes der på at skabe et frirum for børnene og deres familier, hvor der opbygges et fællesskab omkring en sund livsstil. Det er et understøttende netværk med andre familier, som også deltager i programmet. Samtidig er det et ambitiøst fællesskab, hvor professionel instruktion og en grundig opfølgningsindsats giver deltagerne og deres familier redskaber til at ændre uhensigtsmæssige vaner. Cool to be fit er en videreudvikling af Rockwool Fondens samarbejde med foreningen Fit for Kids, og du kan læse mere om evalueringen af Fit for Kids inde på Rockwool Fondens hjemmeside. Programmet Cool to be fit består af en multifacetteret indsats med fokus på fysisk træning og leg for børn og nogen også for familier, motorisk screening, ugentlig opfølgning på opfordringer af familien, skræddersyet kostvejledning, hjemmebesøg, fælles madlavningsaftener og skemaaftener for forældre, intensiv motivationsarbejde, løbende fokus på trivsel, strategier til at forankre en sundere livsstil i hverdagen. Projektet består af et 40-ugers forløb, eksklusiv ferier. Familierne støttes intensivt til at gennemføre projektet gennem hele forløbet af de kvalificerede kostvejledere og trænere, der er uddannet til projektet. Cool to be fit er afprøvet i Sorø, Høje Taastrup og Frederiksberg Kommune, hvor i alt 120 familier har deltaget. Resultaterne efter 40 uger er meget positive. Holdene har en gennemsnitlig fremmødeprocent på ca. 70%, et gennemsnitligt fedttab på 2,5 kg og en gennemsnitlig muskeløgning på 2,7 kg i løbet af de første 40 uger. Inden Cool to be fit-teamet afslutter et hold, sikrer vi, at børnene er tilmeldt en lokal idrætsaktivitet efter barnets eget valg og følger op på familiernes vedholdenhed
1, 3, 6 og 12 måneder efter et forløb. Er det her noget for dig, kan du gå ind på Rockwool Fondens hjemmeside og læse mere om Cool to be Fit.